Det er lidt på Horsens banehalvdel og holde fat i kuglen og også være god genpresset er slet ikke lykkes. Mensa efter to AGF'er væk og kommer en kontra. Mensa ind i banen, Mensa til afslutning, 2-0 til Horsens. Et drømmemål er lagt ind. Suveræn kasse af Ganeseren. Placeret spark en rundskæv helt over det lange hjørne. Det er altså en top, top klasse afslutning det der. Men det er en mand, der har lavet et mål i sine første 50 Horsens-kampe. Det er helt vildt det der, og så lave sådan et mål, sådan et af slagsen der. Det kan ikke gøres bedre, det er for allerhøjeste hylde det der. Stedet på banen, og tager Sarna med. Mustafa Amini. Bundo. Ja, ja! Bundo krøller den for Ryne afsted. Supermål af Mustafa Bundo, der afgør det for AGF og signerer de tre point til Aarhusianerne. Det har været en trængselskamp, det har været en udfordrende forestilling, men dynamitstangen, jokeren Mustafa Bundo, kommer ind og forløser det for det nedersommers mandskab. Uden chance for raske målet. Mustafa Bundo scorer i sin 13. kamp for AGF sit andet mål for klubben. En copy-paste af den kasse, han lavede i Viborg den 2. april. Langs græsse som her også. Ja, det er så Mads Bæk. Mads Bæk, han tager bare chancen. Stor afløb, Mads Bæk igen. Fantastisk score. Det der, det er altså en klassekasse af Mads Bæk Thyssen. Det er det. Og hvem er assisten på det? Det er en af de helt store åbenbaringer for Horst Mensa. Og værsgo. Det er altså en fantastisk kasse af Bæk. Den eneste nye mand i startopstillingen. Jønsson, plads over hos Pereira. Det er godt opspil. Er OB'erne her. Anders K. Jacobsen ligger tilbage i feltet. Det er sløjt. Indlæg. Thomasen. Afslutning. Glimmer det spark. Oh. Og Singer er taget på alt. Det er saft. Sus med godt spark ind nu. Og så det der spark. Ja, men, og det er, den er jo følt ind, men med fart. Det er så fantastisk godt. Lad os prøve at se det spark der. Den er. Se, der nærmest er 6 på linjen, men det er godt nok også lidt trykket. Mathias Jensen udfordrer den her bagkæde. Måske med en afslutning. Mathias Jensen! En kanon! Et brag! Et langskud! Alle falder, alle falder. Prøv at se det rum, de efterlader. Ingen går frem. Dårlig kommunikation. Der skal man simpelthen støde op. Uagtet, at det måske bliver rettet af her. Men at han får lov til at løbe så langt ned mod OB forsvar, som har været så påpasselig. Det er ikke i orden for Morten Vihårds synspunkt.